sejler på sponsoratet er mit. Problemer i sving 3! Kan du klare den, McQueen? Masse sammenstød bag de førerne. Ja! Vent nu lidt, raceren. McQueen kører ind mellem vragene. Debutanten kan umuligt komme gennem der. Ikke uden buler i hvert fald. Så er det det. McQueen slap igen. Men dog et fantastisk træk af lynet, McQueen. Ja, ka-chow! Ja, McQueen! Ka-chow! Mens alle de andre kører i pit, bliver McQueen på banen for at overtage føringen. Du må ikke tage mig ud, træner! Jeg kan stadig køre race!